Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi vil gerne snakke om, at vi snart laver en giveaway ind på Crack City. Og det I skal gøre, det er, at I skal subscribe til vores YouTube-kanal. Og så ser vi, hvor mange subscribers vi har inden den 1. maj, som er om 7 dage, mener jeg nok, eller 6 dage. Og hvis vi har 100 subs til den tid, så kommer der en giveaway med en rank. Hvis der kommer hvis vi har 200 subs, så kommer der er et hæk. Hvis vi har 200 subs, så hvis vi har 200 subs, så kommer der en giveaway med 2 ranks, og hvis vi har 300, så kommer med 3 ranks, og så videre, ikke? Og 400. Ja. Altså bare videre. Bare så længe det er inden for den 1. maj. Og det er ikke sådan nogle dårlige ranks, det bliver sådan nogle 100 kroner. Væk. Sådan nogle ranks som koster 100 kroner og derover. Altså vi kan komme helt op til alle, men det går selvfølgelig an på, hvor mange subs vi har inden den 1. Så ja, bare deltag, og så ser vi, hvor mange subs vi har. Ja, det var vel egentlig bare det. Så hallo, Mikkel, gider du godt flytte dig for helvede? Ja, så ja. Farvel!